så er vi tilbage. Barfinale mellem Sven Wonsyld og Martin Due, som bliver sat i gang netop nu. Det er Martin Due med de røde mænd på højre side, og Sven Wonsyld med de blå mænd på venstre side. Hurtigt 1-0 til Sven. Fra et midtbandskud, der blev rettet af. Ude på, fra midtbanen fra Martin Due, som Sven fanger igen på midtbanen. Midtbaneskud, der ellers er Martins store force. Det er noget, vi virkelig skal holde øje med i den her kamp her. De kan være utrolig effektive for ham, men samtidig så kan han også godt løbe lidt tør for ammunition, hvis det er de første par stykker bliver lukket ned. Sven er en klassisk skubspiller, og Martin Due er faktisk også en skubspiller, så det er to af de samme stilarter, vi skal se, bare med lidt forskellige skud. En god start for Sven, der er foran 2-0. Og du ser vi så Sven prøver at aflevere bolden fra forsvarsstillingen til midtbanen, hvor I vil se Sven have et meget kontrolleret spil gennem hele banen, mens Martin er mere målsøgende og vil skyde mere på mål både fra forsvarsstangen og fra midtbanestangen. Sven er en spiller, der tager sig tid, og der er omtanke bag hver af hans skud. Den samme lige ud. Konvertering. 3-0 til Sven nu. Og det skal nævnes, at den her kamp er en gentagelse af sidste års semifinale, hvor Martin Due tabte, og Sven endte med at vinde DM og er regerende mester. Sven er en ekstremt stærk singlespiller og angriber. Her ser vi igen opbygningen af spillet, aflevering fra forsvar til midtbanen, aflevering fra midtbanen til angriber og nå et veltimet skud. 4-0 til Sven. Det her sæt måske skal handle for Martin Due om at se, hvilke nogle løsninger han kan komme med til det kommende sæt, fordi lige nu ser det meget, meget sort ud for ham. Og der en spring over. Skud ved første stolpe. Meget lille hul. Sven spiller sikkert op. Indtil videre har Sven scoret rigtig, rigtig godt og fået alle sine bolde op i angrebet. Der dog en blokering fra Martin. Sven tilbage på 5'eren. Men faktisk det her. Så vidt jeg husker, var kampen sidste år en meget tæt kamp i 5. sæt, og måske endda ombolde. Martin med et fantastisk skub fra venstre hånd. Martin, som har en virkelig god venstre hånd, som han bruger flittigt fra forsvaret, men også fra midtbanen. Det skal lige siges, at turneringsbordfodbold, der bliver spillet her, der må man godt score med midtbanen. Det er ikke... det må man bestemt. Ligesom nogle café-regler, hvor det ikke gælder. Men det var så første sæt, der gik til Sven Wonsyld. Det gik sandelig hurtigt. Det gik hurtigt. Der er blevet spillet måske 3-4 minutter eller sådan. Og det var simpelthen Martin, der ikke fik gang i sin offensiv. Martin skal nok komme igen. Han giver ikke slip. Kort pause, og så er vi i gang igen. Martin med en gennemspilning. Klar, og her kan vi se samme skubskud. Man stiller bolden helt nede, tæt på sig selv. Og skubber derefter bolden tværs ind over målet. En eksekvering fra Martin der. Han er virkelig, virkelig presset. Men der formår han at straffe Sven på... Nej, det var fra angrebet. Det var Svend skud fra forsvaret. Ah, korrekt, Sean. Svend igen med oplægget. Og Svend igen en lige ud. Nu står Martin nok og tænker, at han burde stå lige ud, når Svend skyder. Så vil der så formentlig blive åbnet nogle andre skudmuligheder for Svend. Svend 2-5. Han er eminent. Lille fejl der. Og noget af det, der kan være rigtig irriterende, når man spiller mod Svend, det er, at Svend er god til at have bolden i rigtig lang tid. De her sekvenser, hvor han først skal aflevere den fra 2'eren til 5'eren, og dernæst skal aflevere den fra 5'eren til 3'eren, for så at stå og vente lang tid på at skyde. Hvis man selv har skudt et lidt hurtigt skud, som så måske ikke gik ind, så står Svend lige pludselig har den bolden meget. En meget tålmodig spiller, hvor Martin er meget mere opportunistisk, som man lige kunne se her, hvor han simpelthen straffede Svend. Lige pludselig, så står den 2-1 til Martin. Martin, som er virkelig bange for at springe over nu. Svend med en skubtræk. Som ikke en meget sjælden fejleksekøring, man så fra Svend her. Der var ikke noget træk på skubtrækken. Det er spillere, der kender hinanden rigtig, rigtig godt, og i og med, at begge har lidt den samme spillestil, så forstår de lidt, hvad de er oppe imod, hvad især. Svend griber Martins besøg på et skud fra forsvaret. Det er godt 2-2. Svend prøver noget skråt skub, men lykkes ikke helt med det. Her ser man, hvor hurtig Martin er. Hurtigt får han op i angrebet og laver et skud på målet, men Svend er vågen og lader sig ikke snyde af det. Der er en lille tag på bolden, og Martin ser, om han kan konvertere. Svend er ham til at lave skub, men tålmodige spiller, Svend. Meget metodisk. Ja, yeah, og det er netop sådan nogle lange sekvenser, som den her, hvor bolden ryger frem og tilbage, og der bliver taget sin tid. Den tid, man har brug for, og den tid, man ifølge arenaen må tage på hver stang. Det kan gøre det sådan nogle meget lange kampe. Og det kan være træt for modstanderen at stå overfor, når der føler, at man slet ikke har bolden. Endnu et lige udskud fra Svend, der ikke konverterer. Det er meget, meget insisterende på det lige ud. Jeg tror også, den har været der. Jeg tror bare, han har ramt bolden. Jeg tror, det bliver hans spil fremover, at virkelig få folk til at stå stille. Med lige udskuddet. Hurtigt skud ind mod mænden for Martin Due. Mislykkes. Svend igen nede på toren. Græber Martin. Martin igen. Måske mulighed for at komme foran. Han har brug for den her for at kunne tro sig. Det gør han lige foran. Den kunne jeg godt nok ikke se, hvor var han den der. Det var en spring over. Det første stolpe. Meget, meget tight hul. Der tager sig lidt tid der på midtbanen. Svend bagud 3-2 i det her andet sæt. Og lidt opportunistisk for en spillet op til 3'eren via bagbanden. Men også en indød detalje for Svend. Lige netop den opportunistiske handling der, det er noget, han gør ret ofte. Hvis han kan se, at modstanderen er langsom på stængerne. En spring over. Hvad er det? Jeg tror, vi har set fra Svend nu her. Den fjerde spring over. Tak. Som han har scoret på. Ja, det er spørgsmålet om Martin ændrer det. Man kan godt, når i single skal man have styr på 4 stænger samtidig. Det kan nogle gange godt være lidt svært at huske, hvad modstanderen egentlig gjorde. Martin med et backpin-skud, hvilket er måske lidt opportunistisk. Men meget vigtigt skud her for Martin. Kan han godt til 4-3? Det kunne han. 4-3, det er vigtigt for Martin, at han bliver ved med at producerer fremad, og så han kan komme tilbage i den her kamp. Han er jo bagud 1-0 i sæt. Svend bolden i angrebet nu. fejleksekverer. Martin får den i angrebet. Lidt heldigt. Martin har en chance for at udligne kampen. 1-1 i sæt. Måske et godt tidspunkt på en timeout. Martin prøver det lange skub, men bliver taget. Svend havde set den. Og en meget langsom triller tilbage i eget mål. Den kunne jeg ikke forstå, hvorfor Svend ikke fik fat i. Kontreret afløb. Klokken er også 20 minutter i 12 her i København, så der er ikke noget at sige til, hvis folk er trætte efter en arbejdsdag. Det er de sæt. Det man kan sige her, det her sæt har været præget af, at Svend har scoret hver gang, men han har også lavet nogle fejl nede i forsvaret, hvilket har gjort, at Martin har fået nogle såkaldt nemme mål. Ja, jeg sidder stadig tilbage med en følelse af, at Svend dominerer, men lad os se her i tredje sæt. Svend på træeren, efter opspillet. Højere bakopdækning fra Martin. Det lykkes heller ikke dengang. Og umiddelbart indimellem mændene. På et semi-langt skud. Martin truer med et skud fra midtbanen. Ja, bemærk her, at Svend var rigtig god til at tage de her midtbaneskud i første sæt af kampen, og derefter har Martin ikke rigtig prøvet på dem igen. Martin med et langt skud til stolpen. Det er virkelig hans absolut bedste skud, og det gør han fantastisk. Svend er ikke bange for at spille 2-5, selvom han er blevet blokeret nogle gange. Der skal bare nogle små justeringer, og så kommer han igennem. Nu har han den på træerne. Kan han blive ved med at lave den der spring over? Martin står meget på springoveren. Martin redder simpelthen skud på Svend. Det er jo simpelthen de første. Måske. Det er godt alene. Og Svend er overhovedet ikke med her i de der løse bolde. Men her så vi et typisk opspil fra Martin Due. Frem og tilbage med forsvarsstangen for til sidst at skyde den op i banen. Og så bare hak til, hvad der ellers kommer. Martin får skruet i midten af målet. Svend er en lille smule bare lidt heldig der. 2-2 hænger på. Martin med et skud fra midten, blokeret for Svend. Skud igen, får den. Martin med en hoover, men Svend. Hooveren er et slice-skud imellem spillerne. Der. Flot skud fra Martin. Først ind og markerer med at rykke bolden en lille smule, for til sidst helt langt skud. Udenom, virkelig flot teknisk eksekveret. Jeg sidder med følelsen af en meget mere ligeværdig kamp nu. Martin er virkelig kommet tilbage her i tredje sæt. Svends skrå skub, tror jeg, blev taget der. Det er ellers et af Svends virkelig farlige skud. Men Svend, han bliver ved med at spille bolden op til angrebet. Lige meget hvor presset han er. Der. Konverterer 3-3. 3-3 i tredje sæt til den vigtigste bold i kampen. Og endelig en midtbaneskud fra Martin. Ligesom man troede, han var blevet bange for dem. Svend får blokeret sin midtbane. Og Martin mulighed for at vinde det her sæt. En løs bold. Svend får fat i den på midtbanen. Tilbage i zigzag. Så god tid, Svend der. Og eksekverer bolden. Perfekt. Svend kan godt til 4-4 her i tredje sæt. Svend har brug for det her mål for at komme op på 4-4. Læser lige ud. Hurtigt op til angrebet igen. Svend går til 4-4. 4-4. Det er meget, meget spændende lige nu. Kommer der et midtbaneskud fra Martin nu? Ja. Det håber jeg. Lad os se. Jeg tror ikke, han har nerverne til det. Nej, ganske mindre aflevering. Sætbold til Martin. Sætbold fra træeren. Det var afgørende for kampen, det her. Det kan det godt være. Kan han skubbe udenom det der? Han huler. Det kan det han. Flot skud. 2-1. Due foran 2-1. Måske lidt overraskende. Ja, men jeg synes virkelig, han har spillet godt her i tredje sæt. Der har han virkelig vist sit værd. Jeg synes, andet sæt, det var lidt heldigt, han hævdede igennem. Og det var mest baseret på Svens fejl. Men, men her har han simpelthen selv bare spillet godt. Han har spillet rigtig, rigtig godt. Og han har ligesom det her, vi så Asger Hardenberg manglede i kampen før, at når han så får bolden, selvom Svend måske har den mest, så kan han sagtens konvertere. Det kan han nemlig. Flot aflevering, spillerskift. Og Martin er også meget, meget hurtig på stængerne. Han har hurtige hænder, og Svend kan ikke udkonkurrere ham i det aspekt af spillet. Martin forsøgte den samme som før med at rykke bolden lidt ind, og så skyde det helt langt med den røg forbi. Efter en kamp på banen røg bolden ud af bordet, og den ender derfor nede ved Svends mål. Svend har ryggen mod muren nu, kan man sige. Han skal vinde det her sæt for at komme ud i et afgørende sæt. Og det er måske ikke en position, han er så vant til, men... Men samtidig, hvis der er en spiller i Danmark, der kan finde ud af at håndtere de her situationer, så er det Svend. Han har prøvet det masser af gange i udlandet. Og måske også nogle gange mod Troels. Troels Trier, som han har spillet rigtig, rigtig mange DM-finaler i. Nogle har han vundet, nogle har han tabt. Interessant nok, så blev Troels Trier slået ud af Hannibal Kavlovski i dag, som er Martin Dues marker i dobbelt i morgen. Og skulle Martin vinde den her kamp her, så står han netop til at møde Hannibal i semifinalen. Så det kunne blive et rigtig Aarhus-brav. Det må man sige. Men lad os nu se. Svend har det med at spille godt i de her kampe her, hvor han bliver lidt presset. Lige nu er han mere end presset, vil jeg sige. Altså... Det, der er farligt med Martin, det er, at han skyder en masse bolde op i bordet og er god til at fange dem og give sig selv chancer på den måde. Men lige nu har Svend den i angrebet, og tid er lidt uheldigt. En miss her. Jeg kunne ikke helt se, om den ramte Martins målmand, eller om den var decideret forbi. Jeg tror, det var et skud, der ramte Martins målmand. Ja, Svend... skub. Martin med et hurtigt genskud, efter han missede den første. Martin har lidt svært ved at finde ud af, hvad han skal gøre, men han er simpelthen så hurtig rundt i stængerne. Men der får han de angrebet lidt heldigt, men... Svend skal finde løsningen. Træk. Det er ikke løsningen i den omgang. Martin føler sig godt tilpas på bordet. Er god til at fange de løse bolde og giver sig selv en masse chancer i angrebet. Er lidt insisterende på skud i midten af målet. Det bliver taget en gang. Fejleksekveren simpelthen det lange skud. Ja, hvor man kunne se, at Svend nåede at rykke begge mænd helt over i det lange skub. Det kan være, at Martin skal have lidt flere finter på, eller være lidt mere tålmodig. Eller måske en spring over, så han fikserede Svend ved første stolpe. Svend misser sit chip. Det er en utrolig lang bold, vi er vidne til her. Stadigvæk 0-0 efter flere minutter spil. Martin kan godt se 1-0. Svend laver en fantastisk defensiv, men... Ja, vi ser ligesom Martin være bange for at skyde den direkte skråt op fra udgangspunktet af bolden. Svend får den op i angrebet. Han har virkelig... Det er meget vigtigt, at han scorer det her mål for at komme tilbage i kampen. 1-0. op i angrebet igen. Martin lidt prøvede at skyde på Martin. Men, Sven er frustreret. Sparker. Martin med en vanvittig god aflevering fra 2'er til 5'er på venstre hånd. Forhastet skud fra Martin. Han rammer simpelthen ikke målet. Igen forsøg på midtbaneskuddet. Sven har var dækket fint. Lige nu virker det som om, at Martin er frustreret. Og hvis Sven kan spille sit spil, så kan han sagtens komme tilbage igen. Kommentering fra Martin, det var den helt udenom, det ligner det. Fik rykket bolden simpelthen i midten af målet, og så fik skudt udenom. Sven fejleksekverer mærkelige afleveringer. Vi kan godt se, hvem der er presset her. Der. Vandet skud fra Martin. Flot lader. 2-1. Sven skal blive ved. Erobring fra Martin og prøver at aflære S. Afleveret op. Martin kan gøre det til 3-1. Og det gør han. Skråt ind imellem. Det kan være lidt svært at se her på billederne, for bolden ryger ind og ud af målet igen, men det tæller naturligvis som et mål. Nu står Martin Due virkelig til at vinde den her kamp her. Sven tager sig masser af tid og afleverer godt op i angrebet. Det er vigtigt, at Sven får scoret det her mål her. Bagud 3-1. Det er nu, vi skal se, hvad Sven er værd. Han plejer at være ekspert i at komme tilbage fra sådan nogle situationer her. Det er meget vigtigt, at han får det her blok, så Martin ikke kommer op på 4-2. Martin med et midtbaneskud, der bliver konverteret til en besiddelse på 3'er. Fejleksekveringen fuldstændig fra Martin. Martin er meget presset lige nu. Selvom han er ovenpå, så er han også presset. Han ved, at det kan gå begge veje. Sven fejleksekverer. Skud fra midtbanen. Martin får den igen som besiddelse på 3'eren. Det er tydeligt at se her. Han er heller ikke uheldig. Det er tydeligt at se her, at Sven simpelthen ikke har lige så hurtige hænder som Martin i den her kamp. Lille putball ind mellem mændene, der bliver taget af Sven. Sven har virkelig mange problemer lige nu. Sven bliver brugt. Martin er hurtig nok til at tage de fleste af Svens kontrollerede handlinger. Men Sven bliver ved. Bagud 3-2 alligevel, så arbejder han bolden op igennem bordet, og nu har han den i angrebet igen. Og det er meget vigtigt. Efter mange chancer fra Martin til at gå til 4-2, så står Sven her med den alligevel. Og igen insisterer han på at springe over den. Den hedder Martin lige læst. Martin med venstrehånden er meget farlig med venstrehånden. Han kan både lave kanter og skud ind over midten. Altså god tid. Eller en aflevering ned til sin egen 3'er. Ja, jeg tror, det var et skud ned på Svens forsvarsstang, hvor den så røg tilbage til ham. Insisterer på det lange skub, men Sven er der, og så kommer der en timeout. Det er simpelthen en spændende kamp, det her. Det er det. Lidt her efter, at Martin ligesom tør at lave noget andet. Og her så vi lige Nils Wonsyld komme og give nogle tips til Sven. Har vi Martin på 3'er. Sådan. Det får han eksekveret udenom Sven. 4-2. Så er det 4-2. 3 matchbolde til Martin. Det er svært. Det vil være en meget imponerende skald for Martin. Det må man sige. Martin er meget rolig med det forsvar der. Han har sin gameplan. tager Sven. Det tror jeg kunne være enden, det her. Og Martin ind i skyder direkte ind i Svens angrebsstang. Får han banden? Ja, det tror jeg, men Sven blokerer. Og den inde? Det var den så åbenbart ikke. Ingen af dem siger, den var inde, så er den nok ikke inde. Sven 2 til 5'er i sådan en presset situation eksekverer han alligevel. Men der får han ikke... Matchbold til Martin. Er det slut nu? Kan Martin score på den her opdækning? Og det gør han på en skud 12. Imponerende. Meget imponerende af Martin Due. Så er det så simpelthen ren Aarhus-drag i semifinalen. Martin Due mod Hannibal Kavlovski. De ellers klassiske danmarksmestre i single, Sven Wonsyld og Troels Trier, begge to året ud. Måske enden på en ny, eller starten på en ny æra. Aarhus. Vi har den anden semifinal, det er Kevin Imanar og Lars Jensen, så vi kan garantere, at det bliver Aarhus mod København i finalen, så det er en bordbold, som... ja, og jeg tror ikke, vi når at spille den næste kamp i dag, så det bliver i morgen. Tak for nu.